Jeg lige hun er den rigtige. Oh, jeg skal også lige holde mine øje. Der skal man holde på en helt speciel måde. Slig. Han er bare lækker i dag. Shout out til min TikTok lige præcis det. Tusind fans, Simon elsker dig i et langt ord. Bim! Oh. Vi starter bare uden ham. 3, 2, 3, 4. Op igen. Og lige. Oj. Bip. Shout out til min TikTok. Hey.